Okay. Det vi ser her, det er et mitokondrie, hvor at vi helt specifikt ser den indre membran her, den ydre membran her, og så herimellem, der har vi så området mellem membranerne, hvor at der bliver pumpet hydroner ud, som vi kan se her, eller protoner, som jeg også kalder det. Herinde, der har vi matrixet, som er der, hvor Krebs-cyklus foregår, og herude cytoplasma er det her, hvor glykolysen foregår. I Krebs-cyklus der bliver der pumpet noget acetyl-coenzym A ind, og der bliver så gennem flere forskellige processer dannet noget FADH2 og noget NADH, som er coenzymer begge to. Dem skal vi så have oxideret, så vi kan genbruge dem i Krebs-cyklus, og det sker via to forskellige enzymkomplekser. Ja. Enzymkompleks 1, som også kaldes NADHQ oxidoreductase. Der kommer NADH ind og afgiver to elektroner, som det med det samme giver videre til Q-enzym, eller coenzym Q, som så med, fører det videre til enzymkompleks 3. Enzymkompleks 1 pumper også hydroner eller protoner ud i mellem den ydre og den indre membran for at få en koncentrationsforskel mellem den ydre og indre membran og matrix. Og så enzymkompleks 2, også kaldet succinat Q-reduktase. Der kommer FADH2 ind og afgiver en elektron, som den også med det samme giver videre til coenzym Q. Enzymkompleks 2 pumper som den eneste af to. Okay, ja, den afgiver to elektroner, ikke en. Men som den eneste, der pumper den ikke elektronerne ud fra matrix. Fordi der ikke er nok energi i FADH2. Ja, og enzymkompleks nummer 3, også kaldet Q-cytokrom C oxidoreduktase eller cytokrom reduktase. Ja, her fra enzymkompleks 2, der bliver elektroner så også via coenzym Q transporteret videre til enzymkompleks 3, hvor at bare ved at elektronerne passerer igennem det her enzymkompleks, der bliver der pumpet eller leveret energi nok til at der kan blive pumpet hydroner eller protoner ud over den ydre indre membran ude i det mellemrum mellem den indre og den ydre membran. Så der altså bliver skabt den her spændingsforskel på 0,14 volt over membranen. Herefter bliver, efter elektronerne har været igennem enzymkompleks 3, der bliver de transporteret videre til enzymkompleks 4 via cytokrom C. Og det er dens eneste formål. Til enzymkompleks nummer 4, også kaldet cytokrom C oxidase. Der bliver elektronerne brugt til at reducere noget oxygen, som derved kan bindes sammen med ilt, og der bliver derfor dannet noget vand, som vi også kender ud fra respirationsligningen. Det her oxygen eller ilt, det kommer direkte fra lungerne via blodbanerne, bliver transporteret ind over membranen. Her i det fjerde enzymkompleks, der bliver der også ved den her proces pumpet nogle protoner eller hydroner ud over den indre membran, som derved også hjælper med at skabe den her spændingsforskel. Den her hydron eller protontransport, den skal senere bruges til at danne ATP med i et andet enzymkompleks.